Não é willing to put it as reasons. Hey, han elsker alle boldene. De er bare så sjove. En rigtig boldhund. Man må ikke bide mig. Au, nej, nu skal vi være søde. Det er dog sgu et græs over naboen. Den ene kan nogen, der ikke var hjemme. Det er jo. Ja, hun er sjov, hende Bella. Det er en bølle egentlig.
Nej, Percy, undskyld. Nej, det er da Bella. Bella, og der kom Elias. Wow, Elias, man må ikke bide tæer. Elias, det gør ondt. Nej. Hvorfor du går ind? Det er meget bedre at komme hjem og få noget at spise, hvis det var det var. Der er igen nogen, der tisser på trappen. Jeg elsker at tisse på trapper. Nu ser hun det. Yeah.